Hvad skal vi sige? Hej og velkommen til min YouTube-video. Jeg har min lillebror med i dag, og han hedder Benjamin, og han har bare mave i dag. Så nu skal I lige se. Det var hans forsvar. Nej, det var... Skal du kan bare mave din gamle torskenrovn? Nej, gammel torsken. Husk at like og subscribe til min video. Det er rigtig vigtigt, at jeg siger det. Og væk det jo. Hold din kæft! Husk at like og subscribe til min video, og så skal det bare smut med dig. Smut med dig. Hvad med at se min lillebror have en kat trylles væk? Så er han fremme igen. Du skal ikke grine med YouTube-video, du er døv. Så nu slutter jeg lunt den her af. Den er alt for døv. Smut med dig. Smut med dig. Smut med dig. Min lillebror har en video. Det er så vigtigt, at jeg siger det. Husk nu, like og subscribe til min video. Det har jeg sagt 5.000 gange. 5.000 gange, så skal jeg bare holde op. Hold op! Okay. Og du skal også spise smatter. Stop alt, slå det for, stop!